Ja, jeg undskylder selvfølgelig, at jeg ikke har fået sendt en sang før nu. Men jeg har haft travlt i dag. Jeg har fået lavet en hel masse på båden og så videre, og så kom afsted her i anden ved femtiden. Og der blæser dejligt heroppe for gyld. Så det minder mig om en. Og nu skal du så gætte melodien, fordi at han kom også meget omkring. Og den lyder sådan her sang. Jeg ved, den er beride, jeg siger ikke mere. Den findes på en hede, et sted som ingen ser. I riden er der unger, og ungerne, de har dødt i pind. Og de har tunger, og riden er så lukket. Og de tunger nye, og de flyver til. Kan I nu have en fortsat god... hvilken dag er det i dag? Det er torsdag. Og dernede i Marstal. Vi snakkes!